så Kenneth. Hvad så Kasper? Hvad er du ved? Jeg er lige ved at sætte klistermærke på den her. Jeg har fået sat på det i den anden side for at få taget billedet til hjemmesiden. Så det er aldrig rigtig lige kommet videre. Nu har han dem på begge sider. Det er super godt. Ikke fedt. Jamen, vi er jo tilbage i dag, fordi vi skal til at bygge lidt på hotten igen. Ja. Det er i hvert fald i gang med sådan en lille mini-projekt med den. Hvad er det, der har liggende herovre? Vi har simpelthen fået lavet en plade nu til sædekassen på en PGO Hot 50. Man kommer til at kan købe på nettet der, eller på vores hjemmeside, så man kan sætte anlæg i sin scooter. Ej. Så jeg tænker, at vi skal plukke nogle varer. Skal vi gøre det med det samme? Ja, lad os gøre det. Du kan lige tage din telefon først, og så, Den ringer så finder vi dem. tiden lige nu. Hvad er det, der står og fedt med der, Kenneth? Det er en plukliste til læreren. Sådan. Speedline projekt hot anlæg. Bum. Whoop. Jamen, lad os få fundet resten. Du fører bare ind. Jeg fører an. Sammen med det her anlæg, der har vi jo taget sådan lidt små ting, fordi vi ligesom synes, den lige har haltet lidt. Der er ligesom lige nogle ting, vi ikke kan blive helt færdige med. Der er noget dæksel omkring tændingslås og en sidestøttefod og Ja. sådan lidt af hver. Vi skal finde 230, Kasper. 230. Og det er egentlig fordi, vi bare lige vil sikre, at den passer både i den originale og den uoriginale sædekasse. Ikke? Det er derfor, vi tager begge to af. Ja. Så skal vi ned om igen. Vi skal have den der til tændingslåsen. Eller TNT. Whoop. Hvad er det? Tændingsveksel? Det er krom tændingsafskærmningsting. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Nej, det er noget dæksel rundt om tændingslås. Den hedder dæksel til tændingslås fra TNT. Så skal hvis nu det hedder TNT. Vi skal på 228. Hvad du finder nu? Det er de der LED-bolde. LED-bolde, vi lige vil se, om vi måske kan lave et eller andet med. Ja, vi skal lave noget grej nede i den kasse der. Om det så lige skal være dem her, eller det skal være noget andet, det må vi lige se, når vi kommer i gang. Nu var det lidt i ånden, at vi har forsøgt os med at lave en del LED-bånd. Ja, måske vi kan finde på noget med dem her. Nu ser jeg. Det er helt vildt med Top Gun-kontakter her firma. 3. Jeg husker, om der startede med at lave det her tidernes morgen, og fandt ud af, at man kunne bruge det på scooter. Det var dengang, vi lavede hotten. Det er rigtigt. Kasper, nu har vi fundet det, vi skal. Det hele? Ja. Okay. Kom og cykel. Er det lige med at få det med rigtigt? Ja, det er sådan, det kan. Jeg kan lige for, at den passer mere lækkert i den uoriginale, hva'? Men den passer. Der skal vi altså lige have fundet på et eller andet. Vi skal selvfølgelig have lavet hulleren til højtaleren. Så skal vi have fundet på et eller andet, så man kan trække den plade her op igen. Ja. Der skal vi have et eller andet i. Hvad har vi et eller andet lækkert, man kan sætte i måske? Har vi et eller andet? Du tænker, det kunne være fedt? En spoiler fra en PMX. Jeg ved det ikke. En cool spoiler. Ja. Ja. Det må vi lige finde ud af. Nu skal vi i hvert fald lige se, om de der højtalere, de kan være der. Har du klippet skabelonen ud, eller er det... Nej, jeg tror ikke, vi skal vise, hvordan det lige er med det skabelonværk. Fordi der jeg arbejder sammen med en, der skulle vise mig, at der var skabeloner med dem. Der har vi fundet 2 sæt. Vi har faktisk 3 forskellige sæt højtalere, ikke? Ja, det har vi. De helt små, dem har vi valgt ikke lige at tage med. Ja. Vi håber, de 2 her kan være, eller vi kan have sådan et helt sæt her i. Det håber vi. Ellers så vi have en af dem og en af dem. Ja. Sådan. Yes. Lad os vi vil holde på nogle pakker. Ja, vi vil selvfølgelig helst have de 2 store. Så er der noget med, at selve indpakningen, det faktisk er en skabelon, som man lige kan klippe ud der. Ja. Der er sådan nogle stiplede linjer, det kan faktisk godt være en lille bitte smule svært at se på kameraet. Tag vores ord for det, de er der. Mener du godt, det kan lade sig gøre det der? Ja, det kan det, fordi man skal jo ikke...
De kommer til at sidde lige... Det bliver super godt. Ja? De kan lige sidde der, hvis man vil det. Og det vil vi. Nej, det vil vi. Så mener du simpelthen, at jeg skal have æren af at klippe det her ud? Jamen, jeg synes, vi har fået understreget mange gange, at jeg ikke skal røre ved noget af det tekniske. Jeg skal røre ved. Og har man først gjort det, Ken lige har gjort, så er det altså slut med at kunne returnere. Ja. Nå, men den her sædekasse skal vi jo godt pakke væk, fordi vi bruger den originales, ikke? Jo, de uoriginale er et okay produkt, men de originale er lidt tykkere i plastikken, synes jeg. Jeg kan bedre lide de originale. Det passer det her, lidt bedre i farven og sådan noget, når vi skal have den til at stå. Super fin alternativ, hvis det ikke, altså hvis man skal have sit sæde til at sidde fast, og man skal have et sted at smide sin kædelås, så er det fint. Skal der ikke gøres et eller andet ved den plade der? Man kan jo vælge at male sådan en plade, hvis man vil have den i en eller anden speciel farve, eller man kan trække filt på. Og det er ligesom sidst nævnte, vi lige prøver med i dag. Ja, vi prøver at sætte filt på i dag. Så må vi se, om vi skal have male i stedet for. Ja. Finder vi ud af. Så er det godt, der er flere plader på vej. Ja. Så vil du gøre det samme her. Ja, okay, de skal selvfølgelig heller ikke røre hinanden, når de... Jeg vil simpelthen ikke acceptere, at de ikke kan være her, dem her, Kasper. Jeg vil have dem her. Det kan ikke være rigtigt. Ja, det kan det faktisk godt. Men du kan godt se, det kan jo godt lade sig gøre, ikke? Jo. Bum. Det kan lige skralde an. Jeg vil have dem her i. Nu har vi lige prøvet at måle ind her. Vi har været ved at måle lidt frem og tilbage. Og sådan som vi måler det, så skal der være 10 mm her ind til den her. Så vil vi prøve på lige sådan med øjemål at finde midten. Så vi synes, det så pænt ud. Nu prøver vi lige at tegne her, og så ser vi lige, hvad der sker. Det er sgu meget rigtigt ud, det der, Kenneth. Og så er det vel 10 mm nede i den anden ende. Ja, det vigtige det er jo så i hvert fald, at de kanter der, sådan som vi kan se, de er 10 mm på hver højtaler. Men så bliver der da masser af plads. Men der kommer flere plader alligevel. Ja. Ej, er det så slemt? Jeg tror ikke bare, det er årene, der snyder lidt i træet. Så du siger nu, at det bliver, hvad, mahogni med tiden, eller hvad? Ja. Men nu sætter vi filt på, så kan det jo blive, hvad fanden det vil. Sig mig. Og det er hul nummer 2. Du må bare tage til kanthyret, som vi har haft det, ikke? Det er ikke et tømmerværksted. Vi bruger det, vi har. Godt, jamen det ser sgu godt ud. Fuldstændig fuld det der. Nå, hvad følger der i grunden med, når man køber sådan til højtaler, Ken? Der følger skruer og klips med. Følger ledninger med? Nej, de følger vist med forstærkeren, tror jeg. Altså, Kasper. Det kan vi godt være bekendt, det her, hva'? Altså, det er jo faktisk lige før, det ser lidt flot ud, bare sådan der. Men du ved, og jeg ved, at der går ikke ret lang tid før det der træ, det er ikke altså pænt. Nå, vi fik lavet de 2 huller. Pladeren. Eller i pladen. Og det kan godt være. Og der er faktisk god plads til, at man lige sådan kan skubbe lidt rundt med den. Så det er en fin skabelon, der følger med. Nu tænker jeg, at vi skal prøve at se, om vi kan lave nogle beslag nede under pladen. Jeg kunne godt tænke mig, når vi er færdige, at det her det er en enhed, man kan pille op af sædekassen og lægge ind på hylden. Det er bare ting til, hvis man skal bruge sit sæderum til noget andet, end når man er ude og have det sjovt med at holde ned foran grillen, ikke? Så sådan synes jeg, vi skal prøve at lave det. Ja. Så det ligesom bliver et stik, man piller fra, og så piller man det hele op. Vi skal lave beslag til forstærkeren. Så skal vi finde på et eller andet, man ligesom kan trække pladen op med. For den kommer til at sidde spændt ned i kassen. Ja. Så vi skal på en eller anden måde have fundet et eller andet lækker. En bøjle eller... Et eller andet. Det skal vi lige prøve at se, hvad vi finder på. Det er der ikke nogen skuffegreb ude i køkkenet, vi kan gå billeder af. Det var en god idé. Jeg prøver lige at se, om der er et eller andet derved. Nu har vi jo valgt at bruge den, det er så fordi vi vil have den til at stå og spille ude i butikken. Så vi har valgt at tage den uden Bluetooth, fordi så lige pludselig så kører der bare alt muligt show på den. Ja. Så vi tager den med kabel, og så sætter vi en radio i den. Det bliver ikke lidt høj. Jeg tror, der er masser af plads nedenunder, men... Det jeg egentlig stod ved at forklare, det var, at den får sig med Bluetooth, hvor man kan. Og det har jeg altså testet mange gange, og det virker rigtig, rigtig fint. Så, men vi vælger bare at bruge den med kabel. Men jeg kan godt se mit... Så vil jeg jo hernede. Hvordan skal jeg så skrue den fast? Det er altid nemt at få idéer. Ja, det er sgu fint.
Men vi kunne godt se, om vi kunne finde et bitte stykke træ, vi kunne skrue på. Først et bitte, og så et lidt større, det kommer godt nok til. Man kunne også... det kan man ikke. Men ja, først bare lige en lille klods, og så en plade egentlig. Ja. Det er lige før, hvad blev de der, ikke? Udskæret. Man kunne skære dem af dem, for at ligesom spare træet. Og ikke behøver ud at skaffe nyt. Men det er jo selvfølgelig heller ikke... Det er jo bare fordi, vi godt vil lave det som sådan en enhed. Mm. Fordi der er bare ikke plads nok her, når vi har valgt de store højtalere. De kan, den kan... Nej, så står den der klasker op i. Ja, så skal vi skære lidt i forstærkeren. Og skære lidt af det her af. Ja. Det synes jeg bare ikke, vi skal vise nogen, man står og gør, fordi... Men vi kunne jo bare... Det er bytte. Jeg kan jo samle dem her op igen. Hvis vi så lige tog en... Prøv så her, hvad vi gør. Prøv så her. Så laver du bare her. Så har du en pan, der ligger her. Under ned. Du kan faktisk lave 2 af. Ja. Ja, nej, fordi den anden, den skal jo være så bred her. Men det synes jeg, vi skal gøre. Bum. Det gør vi. Whoopsie, det var godt tænkt, det der kamera. Her har vi vores forstærker. Så bare lige tegner rundt om der. Og så laver du en plade derfra, som du sætter oven på den der bagefter. Pisse godt tænkt. Det gør jo altså lige, at man skal lige tænke sig lidt om, når man skærer de første skabeloner. Fordi nu sidder hullet jo heldigvis lidt yderligt i den klods her. Så bare så man ikke løber tør for træ. Det er jo heller ikke sikkert, at hvis man nu, som du snakkede om til at starte med, ville have haft forstærkeren til at sidde under sædet i stedet for at trukket ledningerne op igennem, så havde det her slet ikke været nødvendigt. Det er bare fordi, vi godt vil have, at man kan pille det hele ud på en gang. Hvis man vil følge vores eksempel, kan man sige. Ja. Men så har det været lidt træls, hvis... Det kan selvfølgelig have været lige meget, men så har man jo været ved at skære her. Det passer 110, Kasper. Det gør. Prøv lige seriøst at se. Altså, det kan ikke være mere pasgammen, det er det der. Det er da bare lækker. Kender der Kapper Solutions, dog. Kan vi jo bare sætte 2 skruer i herinde i midten. Ja, altså man skal først have med det store bord herude i kanten. Og så plussen, det er den sort. Okay, du kaster mig lige totalt af dig, undskyld. Nu fik vi lavet de huller her. Det var egentlig ikke så slemt. Og så fed idé med det der til forstærker. Ja, det bliver fedt, når det lige bliver sat på. Ja. Det tror jeg, det bliver godt. Så skulle vi finde på noget, så man kan trække den plade her op. For når der kommer fil på her på kanten, det kommer ned på siden også. Så kommer den til at sidde, man kan i hvert fald skubbe den ned, så den sidder fast til sig selv. Ja. Men så bliver den svær at få op, medmindre man har noget at trække i. Og så kommer vi på den geniale idé. Kenden gjorde. At vi sætter selvfølgelig sådan 2 her på. Sut vibrationsdæmpere, som man ellers normalvis bruger til bartstyr, dem sætter vi på. I stedet for et håndtag ud for køkkenet. Det er også træls, når vi skal ud og spise med os. Og ens mor bliver sgu bare så pisse sur. Jeg siger ikke, at der er nogle HTH-håndtag, de ikke er pæne. Nej. Det er de, men... Jeg tror faktisk godt, måske alt efter hvad for køkken man har, så er det billigere at købe sådan 2 her. Nok om det. Dem længer vi også lige til. Ja. Vi må nok hellere bruge de huller med det samme. Skal vi tænke lys ind nu? Det vil jo heller ikke være et speedlamp-projekt, hvis ikke der skulle noget guiderlys i. Vi har selvfølgelig sat de her på. Og så har vi fundet de her, det var dem vi var ude og hente ud på lageret før. Så havde vi egentlig lidt snakket om, at vi skulle have spændt højtaleren fast med nogle af dem, men det er vi gået lidt væk fra igen. Så nu sætter vi en her, her og her, så 3 hver side. Røde her, ja. Og så 4 blå. Det bliver sådan. Sætter vi dem der fast først. Er det lige kanten af den der, man kan se? Ja. Jeg er lidt på hiv og sving, sådan er det. Ja, ved du hvad? Ja, når musikken spiller, er det ikke sådan, man siger? Ja. Så rutscher den her, når du begynder at bruge. Så holder du. Så tager dig lidt sammen. Kæft, det var godt det der. Nu skal vi så bare finde ud af det med de... Ja, med de LED'er der, hvad vi lige gør. Ja, hvordan vi lige grejer det. Det der er i det, er, at skruerne er ikke lange nok til at gå ordentligt igennem pladen. Og det er da mega ærgerligt. Men... De skal jo ikke holde noget rigtigt, dem her, ud over sig selv. Så jeg tænker lidt, hvis vi bruger hullet lige snæver nok, ikke? Så kan de holde sig selv nede i pladen. Prøv lige de huller, der du lige har lavet på, bare lige for at se, hvordan det... Jamen, der er det, for det er 6,5 det her. Det kunne man godt. Ja, det er ikke så dumt. Ja, de kommer ikke til at falde ud, selvom du kører op og ned af kantsten. Det gør selvfølgelig ikke nogen, der gør ud i trafikken. Nej. Kend du ved at måle op til de der LED-bolde? Jeg prøvede lige at kaste det på sådan med... Bare sådan lige, hvad jeg følte for, og det var ikke nok. Og landmåleren kunne ikke i dag, så kendte han lidt selv gå i gang. Jeg var inde i butikken, hvad fandt jeg sytrådet? Fordi jeg ledte efter en passer, men det havde vi. Hvad fanden skulle vi da bruge det til? Jamen, til... Har du ikke en skydelærer? Bruger du ikke bare det?
Det kunne vi også, ja. Det var godt tænkt. Men jeg kan også bruge det her nu, ikke? Ja, nu har du været i stof og stil og handle ind, og... Det her, det er dog meget sjovere. Ja. Hvor vil du gerne have den der? Jeg har gjort, hvad jeg kunne før. Nu holder du kæft. Ej, det er jo noget bøvl, det her, Kasper. Nej, jeg synes, det er rigtig godt. God løsning. Jeg tror, man skal have den der længere ned. Hvor langt ud vil du have den? Midt i. Det bliver noget lort. Det kan jeg godt se, det bliver godt, det der. Ej, nu er jeg bare efter dig. Hvorfor? Okay, må jeg spørge med? Ja. Hvorfor du ikke bare taber din blyant på den der? Og så bruger den der til at holde ind på midten, og så er det det. Det er idéernes dag i dag. Det må man sige. Det kan være, at vi lige skal vende Mellemøsten, inden vi går hjem, og så kan vi lige få styr på det her. Man kan jo se komikken nu. Nej, det bliver noget pis nu. Eller hvad? Det jeg mener med, at du kun har den ene akse. Ja. Du skal jo stadigvæk lave krydset, så at sige. Ja, nu skal vi så have et eller andet, på en eller anden måde finde ud af, hvordan vi får den til at ramme. Det er så lidt værre nu, jo. Den har vi meget, der er lige stor nok. Okay, det bliver måske også lige fancy nok nu. Hvis de skulle være lige langt ude. Forstår du? Det er det. Kende, vil du ikke godt være sød bare at slå nogle streger på det der nu, så er det det. Eller, hvad hvis du sætter den her i? Ja, vi har bare lige en geometrilektion her. Nå, hvad endte du med at gøre, Ken? Vi endte med at tage de huller, vi har brugt til vores løftepunkter. Vi mangler 2. Men dem kan du måle ud med tomstokken. Ah! Jo, det er fint. Skal vi? Ja, du fanden skal du ellers lave altså det. Det kan godt være, du lige var stået og kommet i tanker om et eller andet. Satan, hvis jeg vidste, det havde været Leonardo da Vinci, jeg skulle arbejde sammen med i dag. Hvad har du så gjort til det? Ja, så har jeg taget mit måleudstyr og min sekstant med. Og men det her, det bærer så, altså det er også for dumt at bruge så meget krudt for det. I hvert fald, når man er så dum til det. Hvor langt inden vil du have den? Jeg ved ikke noget, Ken. Det er dig. Nej, men... Men du har alligevel en mening. Ja, men jeg vil selvfølgelig gerne have, at de kommer så... Men så kommer de til at sidde der. Så vil jeg have, at det ser godt ud sammen med højtalerne i. Så er alt træarbejde ligesom ved at være. Og det er det så faktisk ikke, fordi nu skal vi jo se at sætte vores forstærkerholder fast. Ja, den kan vi lige så godt gøre med det samme. Ja. Pas på, hold kæft, vi roder i dag. Ja, det går vildt for sig. Vi laver bare lige 2 huller i det her, og så skruer vi den her ting fast. Så kan vi sætte vores forstærker på. Det er faktisk ikke særlig smart, det vi har lavet her. Hold nu kæft, bønder, mand. Godt. Men de kan jo godt være der. Vi bor bare hele vejen igennem, og så er det bare lidt... Du kan sætte den der fast, og så vender du, og så borer du igennem for den anden. Ja. Jeg troede bare lige, at det gik helt i kage nu, men det gør det ikke. Det gør det slet. Og nu gjorde du ikke den der torkspids ned igennem neglen på mig, så græder jeg. Fuck, den smuttede, den der, Kasper. Og nu skal man huske, det er jo ikke nogen aldertavle det her. Det er jo egentlig bare for lige, at forstærkeren har et sted at bo. Men jeg vil næsten sige igen, det er sætten fint. Ja, det er godt det der. Så skal vi bare lige bore de huller til vores LED. Så kan vi bruge vores LED-bolde igen. Begge 2 nu. Det er hvad der sker. Nu skal vi sådan set det filt der er sat på, vi har snakket om. Godt. Nå. Så må vi se om det er noget af et stykke filt man får til prisen, hva'? Ja, jeg ved ikke om, er det sådan et stykke man får til... Det er det der er regnet ud indtil videre i hvert fald, så man kan da godt gå sammen med et par knejder. Så kan man ikke halvere det, tror jeg? Jeg ved ikke, det må jeg se. Det får vi lige at se, hvordan vi lige kører den. Man kan sige, hvis man nu har en sofa derhjemme, der trænger. Ja. Så skal vi bare prøve det med det lim der. Har du ryst? Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvor meget det skal have. Nu giver vi det rigeligt, Kasper.
Det er spændende. Hold op, det skal man altså ikke gøre ind i stuen, det her. Ej, det er lidt giftigt, det der. Og derfor er vi åbne på. Kan du godt få det til at klæbe op om kanten der? Vi er nok nødt til at lige at skyde den på bagsiden, tror du ikke? Jeg tror faktisk godt, hvis vi lige havde taget os lidt mere sammen, og så givet lidt mere lim, så tror jeg faktisk godt, man kunne, Kasper. Hvis man sådan virkelig vil. Det er jo noget bedre end det lim her, end jeg lige tror. Du siger meget mand og vi og... Men noget bedre end lige først antaget. Det er fedt, det der filt der, det kan sådan ligesom give sig lidt. Ja. Jeg synes, vi skal tage og så lige skyde den her på bagsiden, så vi er sikre på, at den sidder fast. Ja. Det er fint. Nu løber vi før. Nu skal du ikke komme og sige, at du har brugt den her runde ind til noget. Ja, det er da aflyst nu i hvert fald. Hvad det nu er? Nej, op. Det blev fedt. Ja, det må man sige. Men tror du så ikke, vi skal sætte dem der i, og så lige sætte den over og finde ud af, hvor vores højtaler skal være? Ja. Det synes jeg altså, det er en fin lille detalje, det her, Kasper. Straks skal han overprøve det. Det er også spændende, at man passer i med filter. Det er så lækkert. Det passer nemlig lige nøjagtigt, det her. Det bliver rigtig godt. Skal vi have højtaleren i lige hurtigt? Ja. Ellers skal det vende sådan her. Det er jeg ikke så vild med, fordi der bliver der asymmetri i det der ledningværk, der går ud for det der koaxial system. Okay. Det hedder det sgu da. Jeg ved det ikke, så længe jeg ikke huske det. Jeg sagde, det er en flot kende. Det lyder faktisk rigtig godt. Kasper, nu skal du holde den højtaler her. Jeg kunne godt tænke mig, at du ligesom sådan, den lige kommer op i træet deroppe. Som man siger. Ja. Skal man sådan lige være lidt, når man skruer dem i, når der er filt på. Der skal man lige sørge for at mene det. Der skal trykkes lidt til. De skruer, vi bruger, det er de samme skruer, som dem, man kan købe til kuglespejler, ikke? Kuglespejler, ja. Er det dem, du bruger til at sætte højtaler fast med? Ja, fordi dem, der følger med højtalerne, de er meget lange, synes jeg. Dem her, de går ikke igennem træet. Nej. Der kan den ved også godt holde sig til det. Jeg henter lige en kop kaffe. Ja. Det bliver skideflot. Den passer faktisk. Altså, det kan godt være, at den ikke er helt sort og bla bla bla, men det passer fint i nuancen. Det. Ej, det er fedt, Kent. Det bliver pissegodt, det gør. Og vi har besluttet os for at lodde ledningerne fast. Ja. Det er det mest rigtige, og... Det er lidt mere lækkert, når man lodder det. Og så synes Kasper, at vi skal have krympeflex på. Så han har været ude og finde sådan en lille sortiment. Der kunne du have lavet rød krympeflex. Kasper vil have rød krympeflex på blusen. Det giver selvfølgelig også god mening. Det var.
Og for sådan at vise, hvordan man kan bruge det, at der er 2 farver på med flex med. Så er der sat højttalerledninger på. Vi har ikke lige stripset dem sammen og gjort ved nu. Det vil vi lige vente med, til vi får vores LED sat i også. Ja. Vi har klikket stikket i til vores strømforsyning til forstærkeren. Der er en plus og en stil eller en minus. Og den her remoten, det er til at tænde og slukke forstærkeren med. Vi vil gerne have lavet en kontakt på scooteren, der kan tænde forstærkeren. Man kan også bare sætte de to her sammen og sætte dem ned på sit batteri. Så er forstærkeren altid tændt, den vil aldrig slukke. Vi har mulighed for at tænde og slukke vores forstærker. Fordi hvis den bare står tændt hele tiden, så står den jo og bruger strømmen. Så er den gule på en kontakt, og så er den anden på plus konstant. Ikke? Så har vi besluttet, at vi tager et stik, ligesom vi også har brugt på noget af det andet på det. Så vi ligesom laver et stik hernede til al strøm, også til LED'en, så man kan pille anlægget ud og tage det væk. Det var det, vi forklarede lidt i starten. Det blev det her 6-dele stik, vi bruger til det. Nå, den kan også klemme dem der. Det var faktisk ikke klar over den god. Det her det er en speciel tange, hvor den er lidt anderledes inde i kløren. Og du kan godt se, at den er lidt anderledes, så den kan vende dem. Den kan vende den ende der. Kan den vende rundt. De er super gode, de her stik. Nu skal vi faktisk bare rulle med LED. Det sker nu, det er at Kent han lige ved at lave hullerne færdige igennem filmen til vores LED-bolde. Det er så ikke så nemt i de inderst, dem skal vi altså finde ovenfra. Og lige se om vi ikke lige kan sætte de ledninger lidt pænt sammen hernede, sådan at det ikke bare er sådan en pærevælling. Jeg skal bare lige have den her sat rundt om hernede ved bunden, så vi lige har lidt styr på dem hernede. Det kan jeg godt tænke mig. Vi nu er kendt ved at samle alle ledningerne fra LED-boldene ud, så det bare bliver til 2 ledninger. Så er lidt lettere at få det ført op igennem det multistik, som vi gerne vil have, at man skal kunne koble det hele fra, når hvis man piller anlægget op af kassen. Kend min ven, så er vi ved at være færdige. Ja. Sådan lige med i hvert fald sådan hele monteringsdelen her. Ja. Og så kommer det hele til at køre ud igennem et multistik her. Skal vi prøve lige at se derovre, ikke? Ja, lad os gøre. Jamen han piller lige ud, fordi den vil lige have til at gå ned under. Umchi, hvad så Knejder? Det er da mega godt, det der. Det er sygt fedt. Skal vi bare have lavet noget strøm? Så er du ellers i gang igen. Ej, du har snydt. Du har sat den ind i. Men jeg kan da tage den ud igen, så I... Nej, det gør ikke noget. Nej, den ene den drøbet lidt. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men er der ikke noget plade på? Kan man ikke bare lige... jeg tror godt lige lidt. Jeg giver den lidt her. Thumbnail. Hvad laver du? Jeg ser bare det der dæksel der på. Jeg keder mig, Kent. Det står bare her og glor. Jamen for fanden. Så er lækker. Don't hate. Appreciate. Ja. Det er fint. Nå, mens du har været væk, ikke også? Der har jeg bygget nogle ledninger til det her foran. Jeg er jo lige nødt til at gå ud og pakke nogle pakker. Vi skal også sætte nogle pakker, ikke? Skal noget afsted.
Hvad har du lavet? Skal du se det her? Det her, det var det, vi lavede allerførst. Det her, det er til lyset under sædet, og til at tænde forstærkeren med. Det vi har gjort, det er, at vi har lavet en konstant plus, og så har vi trukket remoten heroppe, den der giver strømmen til forstærkeren for at tænde forstærkeren. Ja. Og så har vi trukket strømmen til LED'en. Det er egentlig det ene strøm, der kommer heroppe fra. Den anden strøm kommer bare direkte fra batteriet der på den. Sådan er det lavet. Det jeg tænker, vi skal nu, det er, at vi skal have vores sædekasse i, og så skal vi have lavet et par huller i den. Det er fordi, vi regner med, at vores den skal stå og spille ind i butikken. Ja. Hele tiden. Så den bliver varm forstærkeren ned i, og så ligger den jo bare nede i sådan et lukket rum. Ja. Så vi skal have vores stik ind i kassen, og så tænker jeg, at vi laver et ekstra hul. Vi laver jeg kan se, at du har været ved at snyde lidt og finde noget kopbord frem. Hvor synes du? Altså, jeg tænker bare, her foran, så kommer der ikke, spray ind fra bagdækket, hvis det er, at vi kommer ud og kører noget vand på et tidspunkt. Så vi laver en her i hver side. Det er bare så teori ting. Ja. Hvor lige det kan gøre den, hva'? Ja, nu må vi håbe, det virker, alt det der lys. Så må du lige klippe lidt i, hvis vi skal ind og lave lidt om igen. Det er ikke testet overhovedet. Nej, det er... Er der strøm på minen? Det tror jeg. Jeg har sat det til, hva'? Nu har vi taget den plade her. Og man kan sagtens presse den ned, så den sidder i spænd ned i sædekassen. Sådan er det lavet. Hvis man nu skulle køre på en hver dag, så kunne man godt tage 4-6 mm bolde i umbraco, lige at bore igennem hernede på samme afstand. Så når man skubbede pladen ned, altså en i hver hjørne, så når man skubbede pladen ned, så ligesom man skubbede den ned på dem. Ja, så de ligesom lå vildt i hver ende. Ja, men nu skal vi ikke ud og køre på vores, så presser vi den bare ned, så den sidder i spænd. Ja. Men hvad så? Men det kan godt være, at vi skal have den op igen for at skrue lidt på forstærkeren. Ja. Ja, det finder vi. Satte du ikke en kabler i til... Det glemte vi. Hå? Er der kabler i? Ja, nu ved jeg godt, du sagde, at de står og blå lyser ind lige oppe i pæren. Det synes jeg egentlig ikke, de gør. Nej, det er måske ikke så slemt. Totalt gejl det der nede på grillen. Knejderen, de slider der slet ikke til. Skal vi ikke høre det spille musik? Nej, ja. Sige hvad man vil, men det er meget fedt. Det er da mega fedt. Så den står inde i butikken nu, og I kan komme og se det, og... Forhåbentlig så står den og spiller. Den står og spiller lidt radio. Ja. Nu som vi nævnte før, vi satte jo den forstærker i, hvor der er kabel i til telefonen, ikke? Ja. Eller hvad man nu... Du skal nok lige slukke forstærkeren, når du jobber rundt med stikket sådan der. Man kan jo også købe den forstærker med Bluetooth i, så kan man jo bruge sin telefon i stedet for at have det her kabel. Hvis man køber den her med kabel, så vil man nok bruge et hul til kabel, det er bare lige hænge op her, så man har telefonen til at lægge hernede i, ikke? Tænker du ikke det? Rundt uden for sædet, og så have den i lommen. Nej, det kan man. Det er jo lidt farligt. Altså, så kunne man jo køre den helt dyre kombination med at køre enten kablet helt op til sit RAM mount, som man selvfølgelig har siddende op på styret, eller noget andet lækkert. Mulighederne er rigtig mange. Vi har alt til mobil. Nej. Jamen Kasper, var det ikke det? Eller hvad tænker du? Har vi ikke... Alle herlighederne her, de er til salg inde på speedline.dk. Links er i beskrivelsen. Ja, jeg tænker, du laver ligesom du har gjort i de andre videoer, så de kan se det. Ja, selvfølgelig. Men er det så ikke bare... Så er det gik. Ses. Hej.